nó tới cũng được, nó sao mà nói chơi. Ăn, nó tới ăn liền. Xin lỗi kìa. Hvad skal vi nói? Har du fået blod øje? Det tror jeg også, de gør. Nej, de går ud, inden han kommer ind. Tillykke! Nó đâu có bạn nào đâu. Nu må du ikke blive skuffet. Jeg tror, jeg skulle ud og spise. Og det er godt, du ikke vidste, fordi så har du ikke skiftet tøj med. Skal du til tøj af, Kim? Jeg kommer ind for. Det er sut. Jeg giver dig chance for at gå og stå i underbukserne lidt. Det er også det, de siger, altså, hvis der får valg. Vi så galt. Tillykke, Kim. Jeg rykker det lidt fra... Både ellers Mia har afsluttet. Er det ikke opdaget noget? Heller ikke det, Mia, hun har skrevet det på Facebook. Du har måske ikke læst noget. Det har måske ikke læst. Det er Remida, jeg laver til. Det er nemlig Remida, jeg lærer til. Ja, hvorfor ikke mere? Og Rasmus. Jeg skal også have en. Tak. Eller var det Rasmus Klump? Du Var det kommer til sidst. Klump, eller? Det var ikke Claus Luder. Men det er jo bare 10 stykker. Det er det åndssvagt. Herovre også, Emma. Ja, det er bare rundt floden. Nu er vi alle samlet, for Kim har fødselsdag. Han fylder nemlig 30, en lille sang skal han have. Jubilæ, jubilæ, en lille sang skal han have. Kim, han er en hacker, han hacker dagen lang. Han hacker også om natten, skønt tiden den er trang. Jubilæ, jubilæ, skønt tiden den er trang. Og når vi har problemer, så ringer vi til Kim. Så kommer han og hacker, og altid med et smil. Jubilæ, jubilæ, han kommer med et smil. Når Kim han ikke hacker, så er han onkel Kim. Verdens bedste onkel, ja, ham kan hjælpe vi. Jubilæ, jubilæ, ja, ham kan hjælpe vi. Nu rejser vi os alle, for Kim han fylder år. En skål og et tillykke, nu skal vi have en tår. Jubilæ, jubilæ, nu skal vi have en tår. Kim, han ikke leve. Hurra! Hak, hak. Hurra! Hak, hak. Hurra! Skål. Og en skål til forfatterne. Godt gået. Lại á. Vâng, giơ tay. Vi har 2 bryllupper. Nej! Hvem har... Ude på kommunen, så kan de... Rất đôi mấy người này. Så Kim! Vi starter med en lille først. Vi starter med en lille. Tag din her, så hold dig på næsen. Hold dig på næsen, fordi Kim hold dig på næsen. Hold dig på næsen. Bekær Kim! Go! Vi genstår det! Nej,
skal lige have det sidste. Kom nu. Vi skal lige have det sidste. Vi kan også komme og jagte dig. Det er også det hele. Den sidste. Rammer du ham en gang, mand? Lars, jeg tror, du skal hente noget tøj til ham. Nej, ja. Det er måske lort. Ind og lægge et sofaen. Jo, skal vi... Hvor er haveslangen? Du går direkte ud. Det er støj, når jeg møder. Ủa sao đúng rồi kìa.